Jeg vil nu definere, hvad en potensfunktion er. En potensfunktion er en funktion med en forskrift på formen f af x lige med b gange x opløftet i a. Her er a et tal, som er forskelligt fra 0, og konstanten b er et tal, der skal være større end 0. Desuden gælder det, at funktionen kun er defineret for x-værdier, der er skarpt større end 0. Når vi kigger på selve funktionsudtrykket, så ser vi, at den består af en faktor, altså b-værdien, som bliver ganget med en potens, som består af et grundtal, x, og en eksponent, a. A kaldes for eksponenten, og b kaldes for proportionalitetsfaktoren. Jeg vil nu gennemgå et eksempel med en potensfunktion, hvor jeg identificerer konstanterne i funktionen og beregner nogle funktionsværdier. Lad os betragte funktionen f af x lige med x i anden. Er det en potensfunktion, kan den skrives på formen f af x lige med b gange og x i a. Ja, det kan den godt. Hvad er a? A, jamen det må være lige med eksponenten. Og hvad så med b? Jamen den indgår som et hemmeligt tal, fordi der står jo altid gange 1 foran hvad som helst. Så det er en potensfunktion. Så vil jeg prøve at beregne nogle forskellige funktionsværdier med potensfunktionen. Lad os prøve at se på x lige 1. Så får vi f af 1 lige med 1 i anden. Det giver 1 gange 1. Det giver 1. Lad os så prøve med x lige med 2. Der får vi, at f af 2 giver 2 i anden lige med 2 gange 2. Det giver 4. Og lad os da lige for god ordens skyld prøve med en tredje værdi af x. Lad os sige x lige med 5. Så får vi f af 5. Det giver 5 i anden, som er 5 gange 5. Det er lige med 25. Her kommer et eksempel mere på en potensfunktion. Den her, den kalder jeg for g af x lige med x opløftet i en halv. Er det en potensfunktion? Ja, den kan godt skrives på formen b gange x opløftet i a. For hvad er a? Jamen den må være lige med en halv. Og igen indgår b som et hemmeligt et-tal, som står her foran x opløftet i en halv. Så funktionen kan skrives på den generelle form g af x lige med b gange x opløftet i a. Så vil jeg prøve at regne nogle forskellige funktionsværdier for funktionen. Vi kunne for eksempel tage x lige med 1. Så bliver det g af 1. Det giver 1 opløftet i en halv, svarende til kvadratroden af 1. Det giver bare 1. Så kunne vi prøve med tallet 4 og indsætte på x's plads. Så får vi g af 4. Det giver 4 opløftet i en halv. Det svarer til kvadratroden af 4, som giver 2. Til sidst kunne vi prøve at indsætte et helt andet tal, for eksempel en brøk, som vi kunne lade være en 16. del. Der sætter vi en 16. del ind på x's plads. Så får vi en 16. del opløftet
i en halv. Det svarer til at sige 1 opløftet i en halv divideret med 16 opløftet i en halv. 1 opløftet i en halv, det giver 1. 16 opløftet i en halv, det giver 4, så det giver en fjerdedel. Her kommer et tredje eksempel på en potensfunktion. Jeg kalder den for h af x, og den er 2 gange x i minus første. Hvad er da a? Jamen det er lige med minus 1, som vi finder her. Og hvad er b? Den er 2, som vi finder her. Så den kan skrives på den generelle form. H af x lige med b gange x i a, og er dermed en potensfunktion. Så prøver vi lige at beregne nogle funktionsværdier. Vi kunne for eksempel starte med den helt almindelige x lige med 1, men så bliver h af 1, det bliver til 2 gange 1 opløftet i minus første. Vi husker, at 1 opløftet i minus første, det giver 1 over 1, og så det giver 2. Så kunne vi prøve at sætte et tal mere ind på x's plads. Vi kunne for eksempel sætte x lige med 4 ind. Nej, lad os bare prøve med 2. Så får vi h af 2. Det giver 2 gange 2 i minus første. Det giver 2 gange 1 over 2. Det giver 1. Lad os for god ordens skyld lige prøve med en sidste funktionsværdi og beregne den. Der kan vi sige x lige med, hvad skal vi sige, en fjerdedel. Så får vi h af en fjerdedel. Det giver 2 gange en fjerdedel i minus første. Så får vi 2, og så en fjerdedel i minus første. Det svarer til brøken 1 i minus første divideret med 4 i minus første. Så kommer der til at stå 2 gange med en brøk 1 over 1 divideret med en anden brøk, som hedder en fjerdedel. Og når man dividerer en brøk med en brøk, så skal man gange med den omvendte, så vi kommer til at have 2 gange 1 over 1 ganget med 4 over 1. Og så ganger vi bare sammen. 2 gange 1 gange 4 divideret med 1 gange 1, det giver 8. Divideret med 1 giver 8. Nu vil jeg lige kigge tilbage på mine eksempler og lige lægge mærke til et par ting. For det første ser vi på den første funktion, f af x lige med x i anden. Der ser vi, at a-værdien er 2. For x lige med 1, der bliver funktionsværdien 1. For x lige med 2, der bliver funktionsværdien 4. Og for x lige 5, der bliver funktionsværdien 25. Så vi ser altså, at funktionen er stigende, når x stiger. Så har vi eksempel 2, hvor vi ser, at vi har funktionen g af x lige med x opløftet i en halv. Vi regner funktionsværdien for 1 og ser, at det bliver 1. For 4 bliver funktionsværdien 2. Og for x lige med en 16. del bliver funktionsværdien en fjerdedel. Igen ser vi, at når x stiger fra en 16. del til 1 til 4, så stiger funktionsværdien fra en fjerdedel til 1 til 2. Så selvom at vores a-værdi er mindre end 1, så er funktionen stadigvæk stigende.
Så har vi det tredje eksempel med funktionen h af x lige med 2 gange x i minus første. Der ser vi, at hvis vi sætter x ind, en fjerdedel ind på x's plads, så får vi 8. Og hvis vi sætter 1 ind på x's plads, så får vi 2. Og hvis vi sætter 2 ind på x's plads, så får vi 1. Så nu ser vi, at når a-værdien er negativ, så aftager funktionen fra 8 til 2 til 1.